Ja. Det røde flag. Hvad tror I, det røde flag betyder? Det betyder, at der er store sten. Det gør de hvide også. Øj, hvor er der en lille ø derovre. Eller en stor, bare fordi vi kan se så meget. Den er næsten helt tøvet til. Ja, det er sjovt. Men der er så nat ved jer nu, så I kan nok ikke se det. Men jeg siger det bare. Se, hvad der er derovre. Og der er en rød flag. Men det var ikke det, jeg ville sige. Det var mere det er tæt på rød flag. Ja, det er vi faktisk. Men det var ikke det, jeg ville sige. Altså, det vil jeg sige lige før. Det var... Se den pind, der er lige foran os også. Ja. Hvad tror I, det er? Ja. Det ved jeg ikke. Eller det er mig. Det er nok et træ vandet, der er planteret over for, at ingen skulle sejle ind i den. Ja. Ellers er der nogen dernede, der kan kigge op med den. Jamen, den drejer der rundt. Wow. Nå, lad os sejle lidt til land. Pas på de der store sten. Yes. Det skal jeg nok. Men altså, det jeg var lige ved at sige før og lige efter før, det var, altså, når jeg ser på vand, så kommer jeg til at tænke på hele jorden faktisk. Og det giver mig til at tænke på, altså, vand, det burde, altså, vand er magisk, fordi at vi nogle gange vender det på hovedet, og det falder ikke ud hen, altså derfra. Altså, så er det i hvert fald ned for Gud. Og vandet, det falder ikke ned. Det er rigtig mærkeligt. Men ingen ved hvorfor. Vandet er bare magisk. Af en eller anden grund. Men der er ingen, der kan holde vandet til. Det er derfor. Det burde også ske altså med andet vand. Og alt det der er helt løst om natten. Det burde ske. Der er en fugl. Ja, kan I se? Den flyver der. Det er lige før vingerne de rører vandet, hva'? Ja, det var det. Og se, der er det der gamle hus igen. Det er ikke sejt. Vi er ude at sejle. Og der står der et menneske ved det gamle hus. Ja. Nu kommer der en. Det er nok på tur. Ja. Ja. Kan I se, der er et menneske derovre? Kan I se det? Han er ude og gå sig en tur. Hov, se! Vi skal passe på de der store sten. Vi drejer til vand. Jeg elsker bare at synge frie sange. Også selvom at de ikke er på vores sprog, og de ikke er på noget sprog. Jeg elsker at synge det. Skal vi vinke og råbe hej til ham? Det kunne vi da godt. Nej. Han snakker ikke dansk. Hej, det kan man godt forstå. Se, der er mursten derovre. Det troede jeg ikke, at det fandtes i Thailand. Men det gør det. Eller jeg vidste det så godt. Men jeg vidste ikke, det fandtes ude i naturen. Men det gør det i hvert fald i Danmark. I hvert fald nogle steder. Nogle steder. Jeg ved ikke, hvor der er så mange. Se, kan I se? Det er næsten helt grønt dernede. Ja. Men det er ikke det eneste. Der er rigtig mange sten. Jeg tror, vi skal sejle den der vej af. Og se de der løffer. Jeg er mine gamle på. Det er for, at vi ikke skulle falde i vandet. Og frugtene. Hov, der er en krabbe, der kravler på den sten derovre. Det er lidt svært
se. Ja. Okay. Det er der. Kan I se? Det ligner faktisk en dansk krabbe. Ja, det gør det. Vi har også set en krabbe med lille klor. Vi skal nok sejle udenom den der store sten, inden vi stod på rum. Og der er der også små krabber. Ja. Se, der kravler. Det er små krabber. Vi har set en med grøn skjold og lille klor. Sagde jeg det ikke lige før? Men det er lige meget. Kan ikke så dybt lige der? Nej. Det burde der ellers være. Nå, lad os sejle videre. Motoren er i gang. Motoren er i gang. Kan I se? Der står mennesker derinde ved den der strand. Hov, hvad er det, der flyver rundt derinde? Ja. Det er sådan en med en masse luft i. Men jeg synes ikke, vi skal sejle derind. Så er vi ikke stået på grund allerede. Skal vi mærke vandet? Det er både varmt og koldt. Ja. Ved I egentlig, at i Thailand, når det regner, de gør det ikke så tit. De kalder det ikke for regnvejr, de kalder det for regntiden. Og ved I hvad også der er sjovt? Det er mega sjovt, synes jeg i hvert fald. Lidt i hvert fald. Det er at faktisk så i Danmark regner det koldt vand, men i Thailand regner det med rigtig varmt vand. Og det er også varmt lige nu. Kan I se? Det er ikke ved at blive uvejr derude. Nej. Og ellers, hvis det er, så er det langt væk til vi ikke kan se det. Se, der er nogen, der er snorkel. Kan I se? De har dykkermasker på. Og de har hovedet under vand. Og de svømmer egentlig der. Han har noget i hånden, ham der. Kan I se? Og det er sådan en søpølse, han har fundet. Ja, måske. Søpølser. Jeg kan ikke så godt lide søpølser. Kender I egentlig Tror I ikke, søpølser? det er der to? Det er de der danske børn. Jeg tror, det er dem der danskere. Ja, de er nok ude at finde fisk. Det er de nok. Der er faktisk 3 børn. Jeg tror, det er deres far. 2 børn. Yes. Det må det nok være. Se, nu er der helt stille. Kun når oveni går i gang, så er der lidt mere larmende. Okay. Men vi kan se min mor. Eller nej, Emmes mor. Hun er nok helt videre. Vi ser mor derinde. Jeg kan. Kan I? Eller ved I overhovedet, hvordan hun ser ud? Hun er nok gået op gået og få en mojitos. Ja, det kan være. Kan I se hende op på en af de der hvide stole deroppe? Ja, jeg tror, hun står over ved gyngen. Under palmen derovre. Det tror jeg også. Kan I se hende? Se, hun vinker. Hej hej. Kan I vinke? Hej hej. Kan I vinke hende i kattefar? Vandet var helt klart. Har I lagt mærke til det? Se, der flyver en sommerfugl. Ja. Hej hej, sommerfugl. Hej. Snart skal vi ud på en tur igen. Nej, så langt kan den nok ikke flyve. Den stopper nok nogle gange, så tror I ikke også det? Jeg gør. Se, kan I se hende? Det er hende med den hvide telefon. Og med bikini der. Kan I se en gynge? Det er hende, der står tættest på den. Det er min mor og Annes mor. Hov, se. Det er en pige. Hun ror helt selv. Er hun ikke bare god? Der er ingen luffer på. Og dykkermaske. Og badetøj. Det var der det også, da de begyndte at sejle. Men hun har bare taget den. Og se på det. Hvad så? Skal vi lige vinke? Hej hej, kan jeg også vinke derinde? Hej hej, mor. Hej. Så sejler vi ind på land.
Far, sejl nu. Sejl nu. Se, dernede, der er en søpølse. Vi har sejlet forbi den, hvis vi ikke nåede at se den. Så er turen slut. Ja, og så er det vores tur igen, og så mor. Kom nu, mor. Mor, kom nu. Kom nu. Ja. Ja. Kan du? Må jeg se, hvor meget tid I har tilbage? Så lige kigge på mig. Vi har nok roet i en 25 minutter. Ja, jeg skal lige op efter på solbriller. Skal jeg tage de kamera med op? Så kan vi gå op. Kan du gå op, Anne? Så kan vi lige være her, indtil mor kommer igen. Så kan vi være heroppe. Ellers båden sejler jo ikke af sig selv, gør den? Så er det i hvert fald ikke så tit, hvis den gør det. Skal vi lige trække den lidt mere frem? Det er også lige før, I kan sidde 3 deroppe. Kan I ikke det, hvis det var? Tror I ikke godt, I kunne det? Jo. Så kunne sidde mor og dig og Anne. Eller Lea, skal du om på bagsædet og sidde? Er det der? Vil du prøve at sidde her? Ja, det vil jeg gerne. Jeg skal lige se, om jeg kan. Hvad vej vil du så vende? Så kan du kigge bagud, hvis du vil. Ja, det vil jeg gerne. Jeg tror faktisk, man sidder ret godt der. Vil I ikke også godt prøve at sidde på bagsædet? Kunne man ikke godt sidde der? Og sidde lige her? Ja. Og være spændt fast? Nå, men så kan vi jo skiftes. Jamen, vi kan ikke bare stoppe op. Det kan vi godt, fordi der er ikke ret dybt. Jamen, jeg gider ikke godt gå i vandet. Nej, men det Fordi tror jeg... mit plads er jeg kan faldet godt ned til løfte jer rundt. såret. Jeg kan godt løfte jer rundt, uden I kommer i vandet. Så prøver Anne først. Vil du prøve først, Anne? Okay. Er det okay med, at vi ikke prøver først? Nu kan du lige prøve at sætte dig der og se, om du overhovedet synes, det er noget. Hvad han synes. Det er simpelthen bare lige komme op igen her. Ja, det er lige det. Skal du så have sikkerhedsselen på? Så er det min helt. For ellers så er det også. Du behøver ikke at have sikkerhedsselen på. Man trykker der, og så hiver. Sådan. Jeg synes ikke, du behøver ikke at have det på. Det er faktisk bedre ikke at have sikkerhedsselen på. Sådan at hvis der skulle ske noget, så bliver man ikke holdt tilbage. Så, nu kommer mors bremse. Mor, vi er altså blevet enige om, at der kan godt være plads til 4. Det skal vi os lige lidt ud. Skal vi lige skubbe ud i vandet? Så skubber vi lige ud. Jeg tror, vi er nødt til. Anne, så tror jeg ikke, du skal sidde der. Det har vi aftalt. Anne gør det først, og så gør jeg. Hvad siger I kan aftale? Jamen mor, så skal du sætte dig først. Skal jeg ikke ud? Nej, jeg kan bare gå. Nej, jeg vil gerne have 2 til at ro. Jamen, jeg har afleveret den anden på grej, fordi jeg troede, vi ikke skulle bruge den. Jeg tænkte, jeg skulle ud og have en tur nu. Og du sidder godt der, Anne. Godt. Jamen, så mangler vi kun mig, og jeg kommer nu. Så begynder vi. Kan I se, du er den der gynge? Ja, den skal vi da også have prøvet. Kan du sejle den anden vej, eller hvad? Ja, lad os sejle lidt derover og kigge. Ja, det kan vi da godt. Smuk ø, mor. Er det den her ø? Nej, en anden ø. Over på den anden side der. Okay, se det der, der stiller op lige derovre. Lad os sejle hen og se, hvad det var. Godt. Vi ser, så vi kommer til det. Jeg tror ikke, min far kan se det. Og mor, vi har jo turguide med, skal du regne med. Ja, jeg kan godt høre, hun er i gang med at fortælle her. Hvem er det nu, vi sender videoen til? Eller der skal se den? Det er Liva Møller, Oliver
Og Victor og Kasper og Simon og Carla. Og vi skal lige huske jer, at kameraet det står åbent nu, så nu må det ikke komme i vand. Ja. Hvis vi på nogen måde skal i vand, så skal vi lige have det lukket. Kan du også se, Gommer? Jo. Hvordan kan det være, det står åbent? Hvad? Hvordan kan det være, det står åbent? Det er så, vi kan få lyd med. Okay. Turguiden. Yes, yes. Hvad er det? Det går da meget fint, det her. Nu kan vi se nogle kæmpe bjerge, der er her, hva'? Ja, det kan man. Kan I se? Kæmpe bjerg. Hvad er det der derovre? Det er lyserøde dør. Der er en menneske opfinde. Det er nok bare en luftmadras. Og det derovre er nok bare en gren. Det der stikker op. Det er nok bare en gren. Og vi se det så, jeg har fået i vandet. Og det tager vi helt skud. Det der så fint. Det gør ondt og lidt rigtig meget. Jeg ved ikke, der er noget at fortælle jer. Men der er nok noget mere spændende ned ad vejen her. Eller noget, jeg også kan fortælle jer lidt om. Der er med en bagaj lige nu. Der er også nogen også ude at snorke. Jeg tror godt, jeg kunne bruge her foran mere. Der er altså også Eller hvis nogen, man der satte sig er ude længere at frem, så snorke kunne jeg godt have en. derude. Ja. Bare ikke lidt til min far. De fortæller. Er du med, Anne? Du har flot udsigt ind på stranden, Anne. Ja, det kan du i hvert fald. Den flotte hvide sandstrand her. Ja, det er en lidt det der. Det gør altså mange hus højt op. Ja, det gør mange huse heroppe. Faktisk så bor vi på en ø, faktisk. Vi har også boet på et højt hotel. Der er mange flere øer, vi har her i Thailand. Eller, jeg tror, det var enten